Den 14. august startede alle de nye førsteg'ere på Nærum Gymnasium. Nu er det første halve år gået, og de nye elever er ved at afslutte deres grundforløb. Vi har snakket med Lærke Rygkær Kravlund fra 1. Y. Vi har spurgt hende om, hvordan det har været at starte på NRG, og om hvorfor hun har taget de valg, som hun har gjort. Vi har også snakket med Helle Fagerberg Rosenørn Dohn, som underviser i dansk og spansk på NRG. Hun fortæller om, hvordan hun opfatter de nye førsteg'ere. Det har været rigtig godt at starte på NRG. Jeg har fået en god klasse, og jeg har fået de fag, jeg gerne vil have. Min storebror gik her for 7 år siden, og jeg var med ud at se gymnasiet dengang han var her. Og jeg forelskede mig bare i gymnasiet dengang. Så jeg vidste det lige fra starten af. Jeg har valgt fysik, matematik, kemilinjen. Fordi fysik og kemi og matematik, det var det, der interesserede mig mest, og det er sådan det, jeg har været bedst. Jeg synes, at de nye elever er rigtig engagerede, i hvert fald dem, jeg har mødt af dem. Nu har jeg været så heldig at være en del af et kontaktlærerteam på nogle førsteg'ere i år, og jeg synes, vi har mødt nogle meget engagerede og meget ambitiøse unge mennesker. På NRG er der en masse forskellige udvalg, som man kan være med i. Lærke, som vi har snakket med, er med i 2 af dem, og vi har spurgt hende om, hvilke udvalg det er, hvad de laver, og hvorfor hun har engageret sig i dem. Jeg er med i aktivitets- og kulturudvalget og velgørenhedsudvalget. Velgørenhedsudvalget siger lidt sig selv. Vi står for Operation Dagsværk og for andre velgørenhedsting, også velgørenhedscaféen. Og aktivitets- og kulturudvalget, det står for blandt andet morgensamlingerne og så energinatten, som vi havde her i november. Og så står vi også for en vennedag i januar og juleklip, som vi har nu. Jeg valgte melde mig ind i et udvalg, fordi jeg gerne vil møde nye mennesker, og jeg vil gerne føle, at jeg lavede lidt mere på skolen end bare at gå her. Jeg har altid gerne vil være med i noget velgørenhedsnoget, fordi jeg føler, at jeg kan give. Så føler jeg, at jeg kan give noget, fordi jeg har det så godt her i Danmark. Og aktivitets- og kulturudvalget, det synes jeg bare lyder spændende, så det vælger jeg mig ind i. Men hvordan er det sociale miljø blandt de nye førsteg'ere? Nu er jeg jo gået på efterskole, så jeg er lidt vant til det der med at møde nye mennesker, men det er jo lidt ubehageligt på første skoledag, at man kommer ind i en klasse, og man kender ikke nogen af dem, der er der. Jeg synes ikke, det var særlig svært at få venner, fordi man er jo tvunget til at være sammen de første 3 dage, så man kommer ligesom til at snakke med folk. Jeg tror, der findes klasser, hvor det ikke har været så nemt at starte. Det tror jeg helt sikkert. Og der findes klasser, hvor folk de har skiftet klasser af mange forskellige grunde. Dels at man har valgt forkert, men også fordi man måske ikke synes, man passer ordentligt ind. Så jeg tror, det er svært, og det er også en svær tid i et ungt menneskes liv, lige på det tidspunkt, hvor man er teenager og gerne vil passe ind, og man vil gerne accepteres af alle. Og det er jo svært i sådan nogle store klasser, ikke? Men hvordan er så det faglige niveau? Altså, energi, det ligger jo rimelig højt på gennemsnittet sådan på landsplan, så mine forventninger, de var rimelig høje. Jeg havde regnet med, at det ville være meget svært her på gymnasiet, men jeg synes faktisk ikke, det er så svært, som jeg havde regnet med. Jeg tror, det er rigtig svært at sige noget om det faglige niveau sådan over en kamp. Jeg tror, det er rigtig forskelligt. Jeg tror også, det kommer meget an på, hvilke fag man har. Nu er jeg jo så heldig at have et fag, hvor man starter forfra. Så der i spansk, der starter man jo på absolut begynderniveau, så der kan jeg jo ikke mærke så meget. Men jeg har også dansk, og der kan jeg selvfølgelig godt mærke, at det er meget forskelligt, hvad man kommer med. Og der er selvfølgelig nogen, der starter et andet sted end de andre. Men det udjævner sig også